brændselscylinder ind. Ja, ikke interpellerende. Også det skal være på forsyningskryds. Nej. Vi holder. Hvis man vil også det fall. Nej. Hvis du laver en fejl, du kan ikke være der. Du laver ikke på, du laver direkte i computer. Godmorgen. Ja. Er du så vågen? Nej, jeg Godmorgen, fint. Kurt. Skriver i computer, ja, nej. Hej Kurt. Sådan på teori. Se, han er ikke kutter. Ja. Der er ikke noget med papir. Vi filmer lige deres hvad skal Ikke vi nu, sige, ikke nu. optag. Efter ikke sætte det YouTube. YouTube. Du skal også huske at filme under prøven. Ja, det gør jeg også. Ja, det er Bare godt. vent. Det er godt. Det er meget vigtigt. Jeg stiller den bare, og så filmer den bare undervejs. Ja, ikke? nej, du skal helt tæt på og over til den anden, og du skal lige... Ham der, han er kurder. Man skal vise ham i geder og får, så han forstår. Er det rigtigt, Kurt? Det er rigtigt. Kom, vi går.